Det er egentlig sjovt, fordi jeg vil gerne sige noget om omkring Plet her. Han er jo en svensk gårdhund, og hvis ikke er vores hunde, de følger efter os, går pænt og alle de her ting. To sekunder. Plet, sæt. Det er fordi, der smitter sidder lige ved siden af ham. Hvis ikke vores hunde, de egentlig går ved siden af os, følger efter os og laver alle de her ting, at de går en flexline og bare går foran, jamen prøv at høre, så er vi slet ikke sammen. Og det giver ingen mening, og det vil sige, så får vi bare en hund, den trækker. Og nu kan I se her, nu har han jo den her sele på, som han også kom i. Men jeg arbejder egentlig med ham, at det skal kunne betale sig at følge efter mig. Han har faktisk også, jeg vil ikke sige en søster, men de bor sammen. En anden hund, vi også har ham, Mønte samtidig. Og hun lærer de samme ting, og så skal de lære at gå sammen. Det vil sige, lære at følge efter mig, lære at ikke at trække. Og der sætter jeg egentlig, og så kan du kalde det lederskab, eller du kan kalde det mentor, eller du kan kalde det visvejen. Jeg er sådan set lige glad. Det handler om, det er, at ham her, han har fået en ressource også over for sin mor, og det vil sige over for Mønte, altså den anden hund. Og så kan han godt finde på at lave den her, gå væk, og det er mig, og det er os, og det er bare mig og min mor. Og det skal han egentlig lære, at sådan fungerer det heller ikke. Men 80% af alle udfordringer løses ved, at hunden lærer at følge efter os. Så det er bare det. Nu skal I se, hvordan han følger efter mig. Lige så stille og roligt. Kom bare. Og så vi kan se, så har vi jo alle sammen lært alt det her med, at der hunden den trækker, så stopper op, og den skal komme tilbage. Prøv at glemme alt det der. Prøv at bemærke, at det er, at jeg går sådan set væk fra ham. Det er ham, der skal følge efter mig. Og det har vi selvfølgelig lavet nogle indledende øvelser til, at det kan betale sig for ham, og det er derfor, han gør det. Så jeg går altså væk fra hunden hele tiden. Man ikke trækker ham med, men han skal selv vælge det.